Afrikas nære er som svampe. De skyder op af jorden. De taler som en slavehandler. Børn af slaver bør fødes frie. Det er en sjæl, der ikke kender kysten, der taler. Lad os nu alle mindes fædrelandet. Skål. Jeg kan se kysten nu. Denne strand, der har dræbt så mange af vores bedste hoveder. Du kommer tilbage. De sorte er nu mangfoldige på kysten, efter vi forbød nærhandlen. Himmel. Himmel. Jord. Jord. Jeg skal have kærlighed. Din kærlighed. Åh Gud, hvor er din visdom stor, din godhed, magt og rige. Jeg har set en slaveudskibning. Lige hernede. Jeg vil ikke tro det. Feber har en utrolig stærk indbindelseskraft. Der er så få af deres slags. De er nødt til at tænke ud over de rammer, der er blevet den pålagt. Der hviler en lang,